Hej og velkommen. Til det her program, der kan du sidde, eller du kan lægge dig ned på en måtte, lægge dig godt til rette, prøv dig lidt frem med, hvad der er rarest. Først så gnider du dine håndflader mod hinanden. Luk dine øjne. Og så lægger du hænderne, så du ikke kan se noget herude. Som sådan 2 små skåle hen over ansigtet her. Træk vejret. Det gør vi igen. Og læg hænderne over ansigtet. Og en sidste gang. Og læg hænderne over ansigtet og træk vejret. Nu skal du med dine fingerspidser dubbe dit ansigt. Så ligesom regndråber, eller ligesom når man spiller klaver. Du bestemmer selv, om det skal være sådan helt fine, lette dubninger, eller om du trykker lidt hårdere. Du skal undgå selve der, hvor dine øjne er, men ellers så kan du dubbe i hele ansigtet. Og måske særligt her ved kæben. Du kan sidde med lidt afstand mellem tandrækkerne her. Og du kan også komme ned på halsen. Ja, måske du drejer hovedet lidt fra side til side, imens du dubber. Og lige fornem, hvor der måske lige trænger lidt mere end andre steder. Godt. Du slutter af her. Læg dine hænder. Træk vejret et par gange. Og så åbner du munden lidt. Og begynder at ligesom cykle din kæbe lidt fra side til side her. Og fornemme, at den ene er mere spændt end den anden kæbe. Og hvor højt kan du egentlig åbne munden. Så lige prøv dig lidt frem her. Og slip øvelsen. Træk vejret et par gange. Som du sidder her, så vil jeg godt bede dig om at lægge mærke til, hvor er din tunge egentlig placeret henne. For de fleste af os, der ligger tungen nede i undermunden med tungespidsen om bag ved fortænderne, de nederste fortænder. Det er ikke helt den optimale placering for tungen. Så jeg vil godt bede dig om at prøve at lægge tungen op i den bløde del af ganen. Forestil dig det her, så når du skal prøve at lave sådan et klik. Den er placering lige før der kommer et klik. Der skal din tunge gerne ligge.
Vi kan hjælpe den lidt på vej ved, at du lægger tungen derop, og så læner du hovedet tilbage. Så er det sikkert nemmere at få tungen op på den rigtige placering. Op igen. Med tungespidsen et godt stykke fra de forreste fortænder. Og så giver du lige slip og bare lad tungen blive, hvor den nu lander hen. Lige sænke hovedet lidt. Det gør vi igen. Du lægger hovedet tilbage, og samtidig lægger du tungen op i ganen. Den runde del af ganen. Så for at dine kæber ikke spænder imens. Og giv slip hagen ned mod brystet. Og en sidste gang. Læg hovedet tilbage, tungen op igen. Afslappede kæber, afslappede skuldre. Og giv slip. Hagen ned mod brystet. Slap af. Træk vejret. Godt, du retter hovedet op igen, og nu skal vi bruge den her nye lærdom med at have tungen op i ganen til et kæbestræk. Så du placerer først din tunge deroppe, og pyt med, at hvis du ikke lige kan hitte ud af det de første gange, det kommer nok med tiden. Og så når du har tungen på plads, så lægger du din underlæbe op om de nederste fortænder. Og så lader du dine pegefinger, langfingre for begge hænder glide op her langs med siden af kæben til din mundvige, og laver et lille smil her med din mundvige. Og endelig så skyder du din kæbe, underkæbe frem. Så du har tungen oppe, du har underlæben om undertænderne, du har det lille smil, og du skyder kæben frem. Tag en dyb indånding og kom ud af øvelsen. Du vil prøve at være opmærksom på, når du laver den her, om du kommer til at spænde i nakken, og derfor kan det være en god idé at lave den, når du ligger ned, indtil du er vant til den her form for øvelse. Vi prøver igen. Du lægger tungen op øverst igen. Du lægger underlæben op om tænderne. Og med fingrene her laver du det lille smil i din mundvige, og så skyder du underkæben frem. Hvis det her gør meget ondt i dine kæber, så skal du kun holde det her stræk i nogle få sekunder. Nu må du gerne tage en dyb indånding og komme ud af øvelsen her. Måske har du lige brug for at lige massere lidt her. Hvis det er blevet ømt, gå langsomt frem. Vi laver den en tredje og sidste gang, det lave kæbestræk. Du lægger din tunge op i ganen, underlæben om tænderne. Dine fingre laver det lille smil med din mundvige, og du skyder kæben frem. Det kan godt være, at det siger klik undervejs. Prøv at tænke på, om din nakke eventuelt er spændt.
Og du trækker vejret. Tag en dyb indånding og kom ud af øvelsen. Og lige fornem, hvordan føles det omkring kæberne. Nu tager du begge hænders tommelfinger og pegefinger, ligesom laver sådan nogle små pincetter her, og så begynder du at nippe din hud. Du kan for eksempel begynde på kinderne, og nip i hele ansigtet her. Og du kan sikkert mærke mere ømhed nogle steder end andre, og så får de steder lidt mere opmærksomhed. Måske du bliver længe ude ved kæben. Slap af kæben imens. Bare lad tænderne komme væk fra hinanden. Over mundens og under mundens tænder. Og over på den anden side. Og du kan også tage en tur langs med kæbeknoglen her. Gå sådan lidt intuitivt til værks her. Hvor kunne det være rart at nippe i dag? Godt. Du sænker hænderne igen. Træk vejret. Fornem dit ansigt lige nu og her. Så sætter du dine fingerspidser op mod panden og stryger fra midterlinjen og ud langs tindingen og hen til dit øre. Du bestemmer selv, om det skal være blide træk, eller om du lægger lidt mere vægt på. Kommer hen over øjenbrynet også. Og kom ned ved din næse hen over kindbenet ud til øret. Ned til overlæben. Hele tiden ender du ude ved øret. Og kommer tilbage til midterlinjen. Ned ved kæben. Og så lægger du hænderne ned i skødet igen. Luk øjnene. Tag et par gode åndedræt her. Tak fordi du så med.